allá para allá vamos. Pose. Det er fordi, det er den vildeste måde at pakke det på, tror jeg. Det er lige ud af sukkerrøret. Det er helt koldt, og det smager rigtig godt. Det er manden sagde, at det var en naturlig Viagra, så nu må vi jo se. Ja.